Nu har jeg ikke skiftet batteri, men der er jo stadig fint nok på den. Ja, ja. Vil du være med at give den så meget gas? Ja. Kun når du skal... Pas nu på med at komme bag i huset. Ja. Den er rigtig nissetung nu. Pas nu på det, at der kan han altså lidt stolle, når den er så næstung. Ja, jeg kan bare give den ud af det. Prøv at lande den. Og pas nu på, når du lander. Den var opad, man. Jamen, jeg skal vide, hvad fanden jeg skal lande. Du skal lande mod dig selv. Og husk flapsene. Kan jeg så flyve lidt blandt her? Der er lige tur mere. Så stille den flyver! Peter, prøv at tænke på, hvor meget flyvetid har på et batteri. Ja. Og der er ikke tegn på, at det er gået dødt endnu. Nej. Sådan to, der har jeg til en hel time. Spitze.